Vi sidder i bilen på vej ud til Kim og Helle, som har fået monteret gardinstænger fra Aluprof. Så jeg er super spændt på at høre, hvordan det er gået, og om de er glade for deres produkter. Hej Rasmus. Hej. Godt at se dig. Tak. Længe siden. Kom ind for. Tak. Du har fået gardiner. Ja. Det er spændt på at se, hvordan det er blevet. Det er faktisk blevet rigtig godt. Jamen, vi sidder her foran fjernsyn indimellem med drengene, ikke, og ser noget bold, og så kommer solen ind, og så lister man telefonen frem, ikke? Ja, det gør det. Det virker med det samme, så det er... Jeg ved godt, det er en gadget, men sådan er vi jo også, ikke? Jeg vil gerne have noget, som var automatisk. Altså, det var lidt det, vi søgte, ikke? Fordi at det, når vi ikke er hjemme, altså tyverisikring og... Altså, man kan styre gardinerne, uanset om du sidder herhjemme, eller om du sidder i USA, eller Dubai. Ja, lige præcis. Nogle gange så har man jo brug for bare at tage et enkelt gardin lige og sige, jamen, det kunne vi egentlig godt tænke os lige, at det her skulle gøres. Ja, og det er netop en stor fordel for dem, som ikke ved, at det er motoriserede stænger. De er jo vant til at gå over og hive gardinstoffet, og så er det vigtigt, at det ikke går i stykker, men at det så i virkeligheden begynder at køre. Ikke? I lavede jo også LED-skinnen, og igen, det er også noget tyverisikring. Ja. Altså, lyset tænder og slukker på forskellige tidspunkter, og det giver en utrolig flot indirekte oplysning af vinduet også. Ikke? Jeg har ingen tvivl om, at jeg synes, jeg har fået en god vare for prisen, og det er vel det, der er det vigtigste her. Ja, helt klart. Der er sådan en brancheglidning fra helt klassiske gardiner til nu at være super intelligente og kan styres på tid og i forhold til solen og holde varme ude og alle de her ting og sager. Så smart home og intelligent styring af gardiner er klart noget, vi ser en kæmpe fremgang i. Slutbrugeren vil have kvalitet, specielt tilpasset, præcis til deres vinduer, til deres behov. Så det kan ikke nytte noget, at man kun leverer en lige gardinskin i én type, i én farve. Vi har 19 forskellige farver, vi har 38 forskellige typer af gardinskinner. Vi har runde, vi har firkantede, vi har store, vi har små, vi har LED, vi har motor. Vi har det hele, og det er det, der gør Aluprof en lille smule unik i forhold til vores konkurrenter.